Jesper, vi står herude backstage til Renault og Dacias, Dacias kick-off, ja, som skal være i Kolding i dag. Ja. Og hvad er det, vi lige har spottet? Ja, altså lige nu så er det jo, det er jo fuldstændig hemmeligt. Det er jo en ny kommende... Der er faktisk ikke nogen, der har oplevet den endnu. Den er kommet i en lastbil fra Frankrig af. Ja. Eller Rumænien, det ved jeg. Ja. Men et eller andet sted uden for landets grænser. Og lige om lidt så skal den vises til forhandlerne, ja, i Danmark, som jo på et eller andet tidspunkt skal sælge den her bil. Ja. Formentlig fra 2025, har jeg læst mig, ja, til. Måske var planen, at den var klar. Ja. Så nu har vi fået lov til at se den her, og der står bagved os herovre, der står der to franskmænd, som kan fjernstyre den. Ja. Med, altså det er simpelthen ligesom en fjernstyret bil. Yes, ligesom i James Bond. Fuldstændig. Ja. Og de går ikke ind i bilen, og man kan slet ikke sidde altså, og styre nogen ret. Eller, noget, som, eller rettet er der, men man kan ikke styre... Nej, på den måde er det jo lidt en dummy indvendig, ja, i virkeligheden. Den, er, ikke? Den kan ikke køre på vejen, den her, på nogen måde. Nej. Det er en konceptbil, yes, som man jo kalder det. Men altså, konceptbiler har det jo med at afstikke retningerne, ikke? For et mærke. Og det her, jeg er ret sikker på, det bliver ikke vanvittigt langt fra, hvordan den endelige model kommer til at se ud. Det tror jeg, og det har de også sagt fra, ja, fra Dacia, at, at den her kommer er meget lig den endelige model. Ja. Jeg har læst mig lidt til... og det er jo sådan lidt på rygte basis, men der er en fra Dacia, der er citeret for, at lygterne måske ikke får den her LED-stribe, der går hele vejen over, ja, fronten. Men, men ellers så skulle designet sådan i grov træk faktisk komme til at ligne. Fuldstændig. Vi kan ikke komme ind i den. Vi kan ikke komme ind i den, men vi kan jo konstatere, at det er en stor bil. Det kan vi. Og større end Duster, som der i øvrigt, præcis, kommer en ny version af her senere. I det C-segmentet, den skal konkurrere i, ikke? Jo, og jeg synes jo i virkeligheden, altså havde du sagt D-segmentet, så havde, ja, jeg også troet på det. Ja. Det er meget sådan kantet, nærmest sådan lidt kantet, eller en Range Rover, ikke? Jo, præcis. Men, ja, det er jo også, Dacias logo er jo kantet. Ja, det er det. Fed detalje. Det er mega spændende, om den kommer til at ligne så meget, som den gør her. Hvis den gør det, og den får et prisskilt, som vi er vant til, så er det godt nok interessant. Ja. Altså den her eftersigende, så skulle den jo vist kunne komme med 7 sæder, ligesom joggeren. Den, ja, og det ser også ud til at være plads til. Den er lige så lang som joggeren, 4,6 meter. Det er ret lang bagdør, ja, så... Ja. Vi ved ret sikkert, at den kommer med noget plug-in hybrid-teknologi. Og måske endda også som ren elektrisk. Ja, det kunne man også godt tænke, det, at når vi er 3 år ude i tiden, ja, formentlig, ja, så er de også nødt til at spille med på den. Den skal som minimum være plug-in hybrid, og måske også fuld elektrisk. Ja. Jeg er spændt på, om det kommer med det her som en mulighed, eller om den får en lidt mere klassisk front. Det er sådan lidt et rødt look, ligesom vi kender fra Ford Ranger Raptor, ja, hvor der står med store bogstaver Ford, ja, foran, dog ikke med lys på. Nej, men, nej, præcis. Ja, det er nok spørgsmålet, om det bliver så, det er så det, detaljeret. Men det er en voksen, SUV, ikke? Det er en voksen bil. Det er det altså. Den er meget liret. Den er meget cool. Helt sikkert. Jeg har lige været hen og kigge sådan bare lige ind her. Ja. Og der er jo selvfølgelig et ret. Det er jo en fordel. Ja, det er en fordel, kan man sige. Men det er godt nok, det er svært at se, hvad der sker derinde. Man tænker jo ikke over tit, hvor mange år, der går forud, at en model, nej, kører på vejene, vel? Det er rigtigt. Altså, selvom at vi står her med en, vi ikke kan åbne og komme ind i eller gøre noget med, så må man jo næsten gå ud fra, at der jo formentlig et eller andet sted, top secret, står nogle modeller, der har fået drivlinje og, ja, indmad og det alt må det man der, og måske endda køre, ja, rundt på nogle baner et eller andet sted. Ja, lukkede områder. Ja. Og det er lige før, at der er lige sådan en forhøjning her på kølehjelmen, det bringer jo tankerne tilbage til de her amerikanske muskelbiler, ikke? Der skal bare lige et gitter i der, så, men jeg tror ikke... Nej, vi må se. Jeg tror men ikke, spændende, spændende, ja, bliver det. Mega spændende.